Jeg vil absolut anbefale folk at komme mødende i Sales Corp, især hvis de føler, at de har en lille sælger i maven, og godt vil udvikle sig meget personligt. Det jeg gerne vil fortælle om Sales Corp, det er, at hvis man måske ikke er til ordinære jobs, så skal man starte her. Hvis man måske er lidt genert og tænker, at man gerne vil udvikle sig som person, så er det også et virkelig godt sted at gøre det. Både fordi, at man på telefonen ingen kan se en, så man har mulighed for at sige lige præcis, hvad man tænker kunne være det rette, i stedet for at man skal tage holdning til, hvad folk synes om en. Udover det, så er der så forskellige persontyper her, så jeg tænker, at alle har mulighed for at ligesom kunne finde nogen, de bonder med. Hvis jeg skulle anbefale nogen et sælgerjob, ville jeg helt klart anbefale Sales Corp, fordi at Sales Corp er et sted, man kan komme totalt utrænet, ikke vide noget som helst om salg, og blive super god til det, og man har en lang et rejse foran sig, kan man sige. Fordi som sagt, så starter man som udtræner mange gange, og selvom man lærer masser og har været flere år, kan man lære nyt hver dag alligevel. Ring til det her nummer, hvis du godt vil snakke med mig til en jobsamtale. Det bliver skide fedt.